5, 4, 3, 2, 1. Og der gik starten til den 43. udgave af SM Sø Rundt. Og der bliver allerede lagt klart for den fra starten. Tempo på. Og der er også nogle piger, der ligger op foran. Og kan se, at der er en skud på hernede af. Og så kommer der rigtig mange mennesker. Løber på Spartan, går Nordvist, Vildblå. Der kommer fra Langdøren, der kommer fra Slik. Der kommer fra hele Vestjylland. Der er Slesvig, der også er her. Der er noget publikum, der kan de unge løber i mål her. Et 10:31, giv ham en ordentlig hånd! Fantastisk løbetid til 1:28:16. Og det vil sige, at han pulveriserer den gamle rekord for Henrik Thiem med 2 minutter. Nu skal jeg lige have den officielle tid, for hold da op. Hvad siger I, Sportstiming? Næste. Ja,
Og kommer her nummer 1352. Det er Michael Guldmann Jebsen fra Sportsmaster, som blev nummer 2. 1:28.17 er den officielle tid, og det er dermed en ny løbsrekord for Esrum Sydrundt. Abdi, du sagde 1:02 var for hurtigt i forhold til VM halvmarathon. Jeg skal da love for, at du har givet en gas derude. Det er Nordsjælland, når det er bedst, kan jeg love dig. Det er kongedistancen, det her, du har vundet. 1:28, det er 2 minutter hurtigere end Henrik Thiem sidste år. Ja, altså jeg løber ikke så meget for at slå en rekord. Jeg løber for... En ting er, at man får rigtig god træning ud af det. Andet er, at det er historisk fedt, kan man sige. Og jeg har ikke hørt det før, så det er en start, kan man sige. Og jeg vil prøve selvfølgelig jagte min egen rekord næste år. Jeg vil skulle lige til at spørge, om vi kunne håbe på, at du kommer næste år, men det har du næsten lagt billet ind på nu. Du skal i hvert fald være velkommen, når du skal have varmt og tøjtør på. Stort tillykke med førstepladsen. 1:28.17. Hallo! Ny løbsrekord. Fantastisk, Abdi.